Hvordan kommer man fra det her til det her på en god og sund måde? Småbørnsfamilier kender alt for godt til ulvetimen. I en ny undersøgelse peger forældrene på trætte og sultne unger og stressede forældre som de primære årsager til ulvetimen, og at maden bliver lavet på autopilot. Danske familier vil gerne prioritere sund, varieret mad, der lever op til kostrådene højt, men det går i fisk. Det er en udfordring, som ernæringsekspert Martin Kreutzer kender til. Det er ofte der i ulvetimen skær, når humøret er lavt, energien er dalende, at man tænker, skal vi lige vælge en fastfood-løsning? Og det giver bagslag. Vi danskere er nemlig ikke gode til at huske fiskeretter. Ifølge de nye kostråd skal vi faktisk have 350 gram fisk om ugen, 2 gange aftensmad og flere gange fisk i madpakken hver eneste uge. Det er svært for mange, især fordi manglende paratviden om opskrifter kombineres med et stresset tidsrum. Jamen danskerne, de ved godt, at fisk det er rigtig sundt. De synes bare, det er super svært at få det ind i en hverdag, en travl hverdag og i ulvetimen. Hjemme hos blogger fra husmoderen.dk, Annalise Ilskov, er ulvetimen i fuld gang. Og det samme er den daglige udfordring med madlavningen. Hun giver her sine forslag til, hvordan man får mere fisk ind i hverdagen. Til den der last minute situation, hvor man altid laver lasagnen, der har du altid noget frossen fisk i fryseren, og det kan sagtens laves i ovnen, selvom det er frossen. Så det er meget simpelt egentlig, men øv jer på de dage, hvor overskuddet er der, og vær forberedt aften i forvejen. Og så pludselig bliver det nemmere på de dage, hvor det skal gå lidt stærkt. Det vi skal have i dag, det er helt almindelige torskefiléer, som skulle være ret nemme at tilberede, og dem skal vi så have sammen med det her. Ja, Ingrid, du kan godt lide fisk. Så. Godt. Hele ude. Bare op i fadet med det, og så hælde sovsen på, og så skal det bare ind i ovnen. Glyngøre har spurgt de danske forældre, hvad de selv mener er de bedste råd mod en træls ulvetime. Og rådene er klare. Giv børnene et lille mellemmåltid, når de kommer inden for døren. Sørg for at ordne indkøb for hele ugen. Og så peger forældrene også på en tredje central ting. Inddrag børnene i madlavningen. Glyngøre, der har fået foretaget undersøgelsen, peger på, at mange gerne vil spise fisk, men for få kender retterne. Mange danskere vil rigtig gerne spise mere fisk, men får det ikke gjort, fordi det altid skal gå stærkt, når de er nede i supermarkedet og skal skynde sig at finde noget nem mad, som de kan tage med hjem og lave til deres familie. Og som oftest tyrer de til kendte hverdagsretter som spaghetti bolognese eller frikadeller. Vi vil gerne hjælpe danskerne med at spise lidt mere fisk, og det gør vi på den her måde. Men man skal også tænke på, at som forældre, så er det jo i aftensmåltidplanen, vi lærer vores børn sunde madvaner, som de skal bære videre med ind i deres voksenliv. Og det vil sige, hvis vi som forældre tillader, at vi rammer aftensmaden med dårlig energi og vælger nødløsninger, så er det reelt set en læring, vi viderefører til vores børn.